Nå, det er så slukke det. For jeg slukker det midt i. Nå, hej. Ja, så er det lidt forskellige, men jeg står hvor jeg er bag. Jeg skal spille med Roblox. Den karakter, det godt nok ikke en helt Guardian, men den karakter. Oh my god. Se, der er hul. Øj, jeg kan ikke se mig selv. Nå, det her, det er Roblox. Hvis jeg kan se min første video, en Minecraft video, så kan I bare gå ind i min kanal og tjekke det. Det er sådan noget med, at ja, det er på kur, og så skal man ud, og så bare jeg kan nok give UI-effektet. Så skal man sådan slippe ud herfra. Blablabla, vi skal bare ud. Og jeg kan ikke læse, jeg har bare hørt noget. Så, checkpoint! Det er ikke det, jeg havde forventet. Okay, det havde jeg det. Ja, okay. Ej, der ligger en død. Der ligger en grøn mand. Jeg ved, hvad du er. Du er en babyhulk. Der er babyhulk skåret. Run! Babyhulk tager over verden. Jeg kan ikke bare over. Nej, flygt fra babyhulk. De har lavet. Blablabla. Jeg ved det godt. Du er ikke til det, nej. Øj. Zombies in the vents. Zombies in the vents. Jeg mener. Ej, kæmpe hulk. Ikke større end mig. Den hulk er større end mig. Også fordi han growing up to Hulk smash. Ja, okay, det var engelsk. Øj. Hype. Okay. Hype. Øj. Oh my gosh. Altså electricity. Ja, det er min anden video, jeg laver i verden. Der er hulk dernede, der kan gå. Der gad jeg ikke at falde ned til de her hulk. De ser ikke ud. Så det var hoppet. Hvad er der overhovedet? Nej! Og jeg hoppede. Plonk, de er godt nok en hulk smash der. Oh my gosh. Nej! Altså fik jeg ikke engang tjek på, nu skal jeg gøre det her om igen. Oh my gosh. Okay. Prøv lige. Stop bare væk. Ja, okay, jeg tror, den er væk. Det var tæt på. Okay, nu. Jeg tror lige, det var tæt. Okay. How? Hjælp! Kan vi ikke gå down? No. Smash. I been smash. Bare au. Eko. Men først ligger på bordet. I don't know, man. Hey, jeg skal lige se op på ham. Okay, vi skal gå på delene. I'm Tom, bro! Jeg ved ikke, skal tage den. Haha! Hvorfor ser du så glad ud? For han dør. Okay. Jeg skal lige se lidt forkert. Dør jeg? That was close. Nå, min kanal kommer til at vare i lang tid. Glitch. Og ja. Hey! Sej! Okay, jeg også få sådan et skilt. Det var der, hvor jeg var tidligere. I get it. Okay. Hvad er det? Nej, der er hulk. Der er hulks overalt. Oh my god, så går helt vejen. Hey, virker den? Jeg ved det sikkert! Virker du overhovedet? Nej. Nå. Men min kanal, den skal være åben for free. Okay. Hvordan? Men min kanal, den kommer til at være fri for alle. Alle får fri. Nå. Min kanal kommer til at være fri for alle.
Alle kommer komme til at se den. Det bliver fun. Ja, det kommer til at være sådan lidt forskelligt, det er sikkert. Jeg siger bare bum, når der man rører jorden. Jeg kan ikke komme længere end 7. Og ja, jeg hedder Lasse DK. Så er det op. SDK. Ja, forresten. Jeg hedder Lasse. Ja, men jeg er bare ikke Lasse med hatten. Yeah. Det er jeg ikke. Jeg er bare Lasse. La smask. Okay, jeg prøver ikke at gå med stress i den her el. Jeg kan ikke engang klare nummer 7. Jeg har allerede nået til nummer 1. Jeg klarer det. Hvad var nu jeg kaldte det? Jeg ved ikke engang helt. Det her, det er Hulk, der har lavet en Hulk-smack, imens man fik ondt i armen. Fint nok. Wonders where this big giant arm coming from. And now she's gonna touch that Hulk blood. Hulk har mistet sin arm. Oh my god. Nej. Det er Hulk. Hulk. Hvad laver du, Hulk? Lad vent. Det er noget rigtig Hulk. Det her små aliens Hulk. Lad vent. Nej, det er Freddy Hulk. Hvordan kan den blive ved med at komme herop og igen? Den bliver ved. Nå, der er den. Men er det bare mig? Er det bare mig? Jeg kommer den der tilbage igen og igen. Det er hyggeligt op her. Se, det er Freddy's. De kom til life. Vi klarer det. Yeah! De kan ikke bare sidde og chille. La. Det mener du ikke. Skal nu gøre det hele igen. Ja. Jeg kan faktisk gøre det, vidste jeg ikke. Hvis jeg er herinde. Ja, tænk mig. Okay, først var det Hulk-blod. Nu er det... Hvad? Vores blod, eller? Det var det lige. Kan vi ikke bare lige tage en genvej? Ja! Sådan gør en mand. Sådan gør en. En, der har pakket alt sin nøfrej. Hvorfor tog jeg ikke bare noget af det og skudt dem? Se, hvorfor tror jeg ikke bare den der kanon og bare skudt dem alle mændene? We might to crash. Vi gjorde det faktisk. Det havde jeg ikke lige fundet. Hey, vent hvad? Hvorfor der? Nå, det var alt. Jeg tænkte lige kun med der. Hvor kom det fra? Har du før dræbt? That's one giant Hulk! Hvad skete med ham? Han var død! Hulk, du døde. Du har 2 øjne. Hvorfor ligger der et kæmpe øje her? Når du allerede har dit øjne. Hvorfor? Det ligner stof, det der. Så går det sådan. Som i andet spiller One Batty. Hvordan den sige? Nej, skaldsand hand. Oh my god. Ja, vi er et. Jeg ved det godt. Hvorfor er der slim på den her hånd? Jeg vidste ikke, det så sådan ud inde i Hulks mave. Og hvorfor har han her ikke noget hår? Han må godt ikke have et dårligt liv. Øj, der er et hul igennem der. Hulk, jeg tror ikke, du ved det. Og nu er det rips time, bro. Det er faktisk rigtig flot ud, hans rips. Jeg troede bare ikke lige, de ville ligge lige ved siden af maven. Så troede jeg ikke bare lige, der steg nogle ting ud, som jeg bare lige kunne hoppe op. Hvorfor er det hænder? Jeg troede ikke, at Hulk havde hænder. Og jeg troede heller ikke, at ens ribs... Jeg troede,
at maven lå herinde i ens ribs. Det er det, hvad jeg siger. Jeg tror, jeg ved det. Det er fordi, de har det hænder. I get it. Og det er fordi, jeg håber, de ikke kan opdage, at det er fordi, der sikkert ikke var nogen andre slags knogler, end de har hænder. Det er derfor, der er hænder. Vi har ikke opdaget, der har ikke været nogen som helst hænder. Jeg ved det godt. Oh my god. What's this? Vel eller dø. Jeg kender godt trækket. What? Jo. Ja. Det er det navn. Jeg vidste det. Jeg kender godt trækket. Ja. Nej. It might be this one. Yeah. Jeg kender trækket. Altså, man skulle godt nok tage lang tid, så man ikke kendte det her træk. Det kendte jeg godt. Jeg kendte det. Nope, this one. So, but this might be the middle one. No middle ones. Ej, det er altid sidst, jeg tager. Så jeg kan lige trylle. Woo! Og jeg kan lige. Woo! Down. Okay, vi blev jo pooped out. That's good, I think. Haha, vi snyder lige lag. Margarita. Okay, hvad skal jeg nu? Nu er det blevet til Spider-Man, Hulk. Hulk, du muterede til Spider-Man. Hvorfor, Hulk? Hvorfor er du nu blevet til Spider-Man, Hulk? Så er det Venom. Jeg ved ikke, om det var Spider-Man eller Venom, der gik sådan der. Jeg tror, det er Venom, så. Jeg må sige, det er Venom, Hulk. Friheden. Den er over. Venom, Hulk. Du er død. Jeg ved ikke. Hvorfor er du stadig ked af, at du klarede det? I don't know, man. What is this? Not a car! Jeg er så dårlig til. Woohoo! Woohoo! Oh my god, stemmer du godt nok smash. Faktisk. Det prøver man ikke at klare det uden en bil. Oh my god, that's a big giant hand. Nej, det kan man ikke. Nej, my god. Vi er nødt til at tage en bil. Hvorfor er jeg så dårlig til at køre bil? Men jeg vil lige sætte noget musik på i baggrunden. I har ikke set noget som helst. I har ikke set noget som helst lige nu. I har ikke set noget som helst. Hold musikken hen, jeg godt kan lide. Ej, der var den. Ej, jeg ved ikke. Godt. Kan vi ikke bare hoppe de der ramper? Skal vi tage en bil? Wait! That's a fasty car. Det mener du ikke? Det tager så lang tid at komme herhen. Altså, bomdør vores bil. Tak for ingenting, Liv. Hvis der er nogen, der hedder Liv. Woohoo! Oh my gosh. Jeg har ikke engang overlevet. Nej. Jeg skal lige til at sige, at jeg ikke engang overlevet bil. Men nej, så siger jeg altså bil. Jeg kan ikke se mine fingre, men jeg gør sådan. Nu siger jeg sådan mine fingre. Nu står bil. Jeg hader dig. Hvorfor laver altid skal der være noget med biler at gøre? Altid. Okay, nu kører jeg bare ind i hånden. Nu kører jeg bare ind i den. Ind i hånden, dog. Jeg kan ikke styre sådan nogle biler her. Bare ind i hånden med så. Ja. Hvis jeg bare kunne styre bilerne, og der siger den bum. Så bare lidt.
Jeg skal have facecam på. Og jeg havde et facecam. Så. Godt. Og så er det tid til at køre! Wee! Høj! Det havde jeg ikke lige forventet der. Så bare lige... Oh my god. Min tog. Det kørte ind i min computer. Nej, jeg har ikke en bærbar. Jeg bruger en rigtig computer. Jeg bruger en rigtig mandecomputer. Come to the underground. Wish you will look around. The licorice. Here's not no chocolate. To the underground. Men dør er hånden! Hvorfor er den så ikke grøn? Ingen kunne vide, det er en zombiehånd så. Welcome to the underground. For love. Claudic! Please, yeah, man, go. Huh? I tricked it out? Oh my god, nej, det kommer en rampe. Kæmpe hulk, I kan aldrig få mig. Der er mere med bilen. Hvordan skal man nogensinde kunne klare det her? Okay, nu er der en anden, der så kommer til nummer 19. Hvordan skal man nogensinde forklare den her? Det er et stort hop, det er et kæmpe hop. Kommer han. Ej, det tror jeg nu ikke. Jeg tror, jeg giver op her. Jeg kan ikke klare den. Kom lige med en bil. Jeg giver op. Jeg bliver så med.